Hej med jer. Det er søndag. Det er ugeopdateringstid. Velkommen til minflue.dk. Ugen har været ganske enkelt fantastisk, synes jeg. Det er bare gået stærkt i den her uge. Fyldt med masser af gode ting, masser af fluebinding, masser af bestillinger fra jer, masser af gode fluebindings, fluefiskeri, snakke. Alt i alt fantastisk. Jeg har været ude et par aftener og binde fluer sammen med nogle af jer. Det er altid fantastisk. Det er dejligt, det er hyggeligt. Får masser af input, masser af snak og nye idéer, som end også. Så tusind tak for jeres gode selskab, både i virkelighedens verden, men også mange, mange tak for jeres gode selskab ude på den anden side af skærmen. Det er altid fedt, at der er nogen, der vil se med, og der er nogen, der gider at give mig lidt input på det, jeg får lavet. Det sker både på Messenger, på mail, på sms og folk, der ringer til mig. Og det er I også meget velkommen til, hvis I har nogle spørgsmål, hvis I har nogle idéer, et eller andet. Så bare kontakt mig og se, om ikke vi kan gøre det lidt bedre sortimentet, jeg har at tilbyde jer. Det arbejder jeg stille og roligt med, hen imod i hvert fald. Fluebinding, fluefiskesnakker og så videre. Masser af jeres bestillinger har været med til at gøre ugen fantastisk. Og så er der jo sket det, at der er premiere. Det var der i fredags, og det har jeg glædet mig til, og det er der mange af jer, der har glædet jer rigtig meget til. Ikke fordi nødvendigvis man skal ud og fange en hel masse fisk, i hvert fald ikke for mit eget vedkommende. Det er mere det der med, at nu kan man komme derud, man kan tage den tur, man kan gå og luft fluerne, stangen, hovedet, gå den time ved åen, hygge sig, få lidt luft og tage hjem igen og være lige en lille smule mere opladet, end da man tog afsted. Det har jeg savnet, det er fantastisk, og det vil jeg ikke undvære for noget som helst. Så selvfølgelig er det fedt at fange en fisk, det vil man altid gerne. Men bare det at have muligheden for at komme ud og gå lige så stille med stangen ude ved åen og se, om man kan få en fisk til at tage fluen, det er simpelthen bare magisk, og det har jeg glædet mig til, og det er nu, vi kan gøre det igen. Jeg har selvfølgelig været afsted, det er der en del af jer, der også har været. Og jeg spurgte, om ikke nogen af jer ville sende lidt billeder, hvis I oplevede noget spændende. Og det er der et par stykker af jer, i hvert fald, der har gjort. Blandt andet Peter, der var til åpremiere på Sjælland. Man hører ikke så meget fra det, men jeg tror faktisk, der bliver nappet nogle rigtig, rigtig fine fisk i nogle af åren derovre. Prøv lige at se den her fisk, Peter han har sendt. Og jeg gik faktisk ud ved åen og fiskede lidt og var næsten lige kommet i gang, dengang han sendte det første billede med en rigtig, rigtig flot fisk, taget på et rigtig, rigtig flot jul også. Dejlig klassisk jul. Rigtig flot fisk. Stort tillykke med det, Peter. Og så sendte han også efterfølgende billede af gulaskryden, der var sat over lige ned til åen og så videre. Det er jo helt magisk. Hvad andet kan man næsten ønske sig på sådan en premieredag. Flot fisk, dejlig mad, flotte omgivelser og bare højt til loftet, ro i hovedet. Det er bare fantastisk. Thomas sendte faktisk også billeder. Og det er en af dem, jeg har bundet fluer sammen med en aften her i løbet af ugen. Han sendte billedet fra Gudenåen til premieren, hvor det blev til en ganske stor laks. Ikke en ny fisk, der var på vej op, men en af dem, der var på vej ud igen. Men igen, oplevelsen er der. Der er højt til loftet. Der er dejlig frisk luft, og der er vildt gode oplevelser at få derude. Thomas' fisk får I lige billedet af her, også lige af fejden, og så har han faktisk en kanal her på YouTube også, hvor han lægger en del fiskesituationer og film op. Så er det noget, du synes, der er interessant at sidde og kigge lidt på, så får I selvfølgelig lige link til hans kanal hernede under, så kan I gå ind og se, om der er nogle af filmene, I synes, der er interessant og måske lidt lærerige. Jeg var også selv afsted selvfølgelig, og lidt fisk blev det også til. Vi var ude for at spise lidt rundstykker, hygge os, nyde det, snak og alle de ting, der følger med på sådan en premiere. Så I får lige ganske kort klippet sammen. Det bliver ikke ret meget, men lige ganske kort klippet sammen fra, hvordan nogle af øjeblikkene var fra min premiere. Er vi klar, Jan? Ja, ja. Vi er helt klar. Vi er helt klar. Ja. Det bliver dejligt. Så er vi klar til årets allerførste kast i åen. Der er meget vand herude. Den er høj i åen, men farven på vandet er egentlig okay. Vi kører på med sådan en sort leechflue. Og så sådan en, hvor pokker var den hen? Der. Sådan en flammen udgave variant, som ophænger. Så ser vi, hvad pokker der sker her i løbet af dagen. Men første kast er i hvert fald meget, meget snart en realitet. Årets første hookup, det er altid skønt. Jeg kan ikke se nu, hvad fluen har taget, om det er ophængeren eller det er
den store ileflue, som vi har som andefluge. Det må vi se, når vi kommer lidt tættere til overfladen her. Det kan godt ske, at lige lukker kameraet. Jeg har ellers fri til at få landet den her, hvad end det er. Det ser nu alligevel ud til at være en ret. Og den er... Det er her, man kan løfte den op til, lige inden vi lukker kameraet. Og den sidder på ileflugen på one and only Exogen Elite. Den virker bare godt. Også i år 2024, hvor sæsonen er i gang. Det var lidt af det, der skete ved åen for mit vedkommende. Det blev heldigvis til flere fisk, og det blev til flere kontakter også. Så alt i alt, helt fantastisk dag ved åen. Man kan faktisk ikke forlange mere overhovedet. Og vinderfluen, det var selvfølgelig den her Exogen Elite. Den gør det bare godt. Altid, hele tiden næsten. Jeg ved ikke, hvad pokker det er, men det her røde hoved, der får fluen til at komme ned. Det sorte marabu, der bare svømmer. Den gør det altså godt. Selv de små blankfisk står på den her. Selvom det er en voldsom flue i vandet, så tager de den altså helt uden tøven. Så har du ikke nogen i æsken, så se at få fyldt nogen i. Det tror jeg, jeg har sagt nogle gange før. Men det gælder altså stadigvæk. Se at putte nogen i æsken af de her Exogen Elite, hvis ikke du har dem. Vil du ikke selv i gang med at binde dem, så har jeg altså lidt på lager af dem. Og dem får I også lige link til hernede under filmen. Så kan I gå ind og stoppe nogle af dem i kurven, hvis I mangler dem til jeres fiskeri. Ugens tilbud til jer, det bliver lidt forskellige ting. Blandt andet sidste uges tilbud med de her røde hoveder, rørene. Både det til at binde på og krogstyret her. Det fortsætter vi med 2 dage mere. Så har du ikke fået stoppet nogle af de her sæt til Exogen Elite i kurven, så har du 2 dage mere at få det gjort i. Det ligger ind på hjemmesiden under tilbud. Link til det er selvfølgelig der nedenunder. Så har vi de her små mikrogummiben i hvid og i lilla. Sådan et sæt for bare en 20'er, hvor man har de hvide ben, man har de lilla ben. Det er altså med til at tilføje noget rigtig godt liv til fluerne og få sådan et par ben på, der ikke er for tyk i diameteren, til at stå ude i siden og så nappe nogle fisk. Så gummibensæt i lilla, hvid, 20 kroner. Og sådan et sæt ligger også dernede under. Det var sådan, jeg skulle pege. Så er der til jer, der godt kan lide at binde bomberfluer, eller mussefluer, eller hvad end. Så noget rensdyrhår her, der gør sig ganske godt til at lave blandt andet bomberfluerne med. En 5'er per styk. Link til det var selvfølgelig også hernede under. Sidst, men ikke mindst, affaldskurve kender I. Den her har jeg inde på hjemmesiden til en 100 kr. Seddel. Så har jeg en fra Regal til lige under 400 kroner. Og så har jeg lidt af dem her. Vi laver en rigtig, rigtig skarp pris på 40 kroner. Magneten er ikke helt så stærk som på den her til en 100 kr. Seddel. Og slet ikke som Regalen til lidt flere penge. Men den her 40 kroner for en affaldskurve til at sætte på fluestikket. Sid og klippe sit materiale af, smid i, når man er færdig, så tømmer man den i skraldespanden, og så er der ryddet op. 40 kroner, link til det, var hernede under. Det her og gummibenene vil jeg godt lige hurtigt vise jer, hvordan det reagerer, når det bliver bundet på, blandt andet en krog. Så der rykker vi jer lige en lille bit smule tættere til fluestikket, tager et par hurtige tørn med bindetråden, og så lige viser kort, hvordan de her hår reagerer. Og selvfølgelig også de små gummiben. Så følg med lidt tættere på. I er kommet lidt tættere på. Krogen er i stikket. Bindetråden fastgjort på krogen. Og vi er klar til lige at se, hvordan de her par tilbudsting reagerer, når de bliver bundet ind, enten på krog eller på rør. Og det første, vi starter med, det er de her små gummiben. Og de små gummiben, det er jo dem, jeg bruger blandt andet på min flathead natfluer her i de små udgaver. Eller små udgaver, men op til cirka 5 cm bruger jeg altså de tynde af gummibenen her. Det synes jeg gør det rigtig, rigtig godt til den størrelse fluer. Så de hvide gummiben, og den måde jeg ligesom binder dem ind på, det er ved at lægge dem op på enten krogen eller røret der. Og så lave sådan et kryds opover, så man har benene der krydser. Grunden til at jeg egentlig bruger de her tynde ben til de små fluer, det er at de er ikke alt for kraftige igen. Når de kommer i vandet, så står de ikke bare direkte ud til siden. De fisker med ind, så når strømmen presser dem ind, så fisker de ind langs med fluen. Når man rammer de her lidt strømkanter, hvor der er lidt mere strømlag, så popper de små ben med herude. Bruger man de tykkere ben på de små fluer til noget lav hastighed,
eller i den stil, så har de tendens til at stå mere direkte ud. Og det er klart, det kan også have nogle fordele ved visse typer fluer, at der egentlig er volumensideværs, uden fluen virker så voldsom igen. Men det er ikke det, jeg gerne vil opnå, i hvert fald til den her type fluer. Så derfor bruger jeg de her små gummiben i hvid, eller den lilla, sort-lilla kombination, den er der rigtig mange af jer, der er rigtig glade for. Så det har I også muligheden for nu. Og når hunden snorker lidt, det må I tage med. Sådan der. Lilla kombination også en mulighed nu. Det var gummibenene, og jeg lægger dem lige ind med sådan en kryds derop. Man kan binde dem ind, som man gerne vil. Men det der kryds, det er altså med til at gøre, synes jeg, at de står fint ud til siderne. Og så kan man selvfølgelig tilpasse dem længdemæssigt, som man gerne vil efterfølgende. Sådan der. Det var gummiben, og nu tager vi så rensdyrhårene. Bindetråden på krogen, klipper et bundt af hårene her, og så skal vi have dem bundet ind og klippet lidt til. Så har man noget at gå i krig med til at binde musefluer eller til at binde bomberfluer eller hvad sådan end man vil have bundet. Et bundt af rensdyrhårene ind omkring krogen. Lige lægger et løst tørn på. Og så lige så stille strammer op og slipper. Og så kører det med rundt. Sådan der. Man kan vælge at bruge den her GSP-tråd i stedet for. Det er altså en stærkere tråd, der måske er lidt nemmere at få det til at stramme helt op med. Men den almindelige bindetråd kan altså også gøre det. Sådan der. Så bygger man bare videre indtil man har fyldt så meget på, som overhovedet. Eller så meget på, som man gerne vil. Det var det, jeg skulle have sagt. Og så begynder man simpelthen bare at klippe fluen til, så kan man passende have sin affaldskurv til at stå lige nedenunder stikket, som vi snakkede om. Så affaldet det suser dernede i. Klipper til hele vejen med rundt, den fasong, den tæthed, man gerne vil have på det. Og så tager man et nyt bundt, arbejder videre, klipper. Så man får den fasong, man gerne vil have. Rensdyr, hår, gummiben og selvfølgelig også affaldskurven. Tilbud var på det, og linket var selvfølgelig hernede under filmen. Det var det, jeg havde til den her uge opdatering. Lidt blandet tilbud, link til det var selvfølgelig nede under filmen her. Og så lidt om, hvordan blandt andet mit åfiskeri her, premierefiskeriet, det gik. Jeg håber, I synes, det var brugbart. Jeg håber, I får en fantastisk god uge med nogle gode oplevelser. Blandt andet kommer ud til åen og se, om ikke I kan finde en flot fisk. Det håber jeg for jer. Uanset hvad, mange tak fordi du kiggede med, og nyd det derude. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det rigtig godt. Hej.